Rønne er Bornholms største by med ca. 12.000 indbyggere. Rønne Havn er knudepunkt for trafikforbindelser til ind- og udland. Store Torv er hele byens opholdsstue. Midt på torvet i Rønne står en granitskulptur, udført af billedhuggeren Junichi Inoue. Det fungerer som et stort solur. Byen har idylliske gamle huse og gader med toppede brosten. Men Rønne har også nutidig arkitektur, som Ib Lundings Hafniahus fra 1930'erne, inspireret af skibe, og som understreger, at Rønne er en søfartsby. Nord for Rønne ligger Hasle. Her er havn med alle faciliteter og god plads for lystsejlere. I Hasle er et røgeri, hvor man røger sild efter de gamle traditioner. På hele øen er der gangstier og cykelstier. Bornholm er et rent eldorado for cykelfolket, for cykelvejnettet er stort og spredt over hele øen. En vej fører forbi det lille fiskerleje Teglkås. Kysten begynder at blive høj og stejl, og her findes Jons Kapel. Det er en klippe, der har fået navn efter den første kristne missionær. Sagnet fortæller om en munk ved navn Jon, der blev skyllet i land som skibbruden ved klippen. Han indlogerede sig i klippehulen nederst, der dog ikke helt lever op til vore dages krav om boligstandard. På toppen af klippen over hulen er der en sprække, man kalder prædikestolen, hvorfra Jon spredte sit budskab til de på stranden forsamlede hedninger. Nord for kapellet rejser klipperne sig næsten lodret. Opstigningen fra Jons Kapel giver god motion og diskussioner om antallet af trappetrin, men ingen gider at tage turen 2 gange for at få en afgørelse. Jons budskab fandt genklang, og i middelalderen blev der bygget mange kirker på Bornholm. Øens største kirke, Åkirke, med sin unikke døbefont fra 1500-tallet. Den er lavet af den gotlandske stenmester Sigraf. Her ses både Midgårdsormen fra asatroen og bibelske motiver. På nordvestkysten ses flere af de på Bornholm så karakteristiske sprækkedale. Blåskensdalen har en særlig eksotisk frodighed. En gammel redningssti langs kysten bevæger sig op ad bakker og ned i dale igennem ringebakkernes varierede natur. Mange steder er der en flot udsigt over Østersøen. På Store Ringebakke ligger mange små søer. Det er resterne af gamle stenbrud, som for 100 år siden gav arbejde til mange håndværkere. Der er endnu rester af tipvognssporet, der løb langs kysten til Vang, som var udskibningshavn for granitbrudene i Ringebakkerne. I havstokken ligger sten, som ikke kun er formet af bølgeslaget. Nogle af disse kasserede bygningssten er samlet på havnen ved siden af den gamle lossekran.
som et minde om stenhuggerne. Herfra stammer også byggestenene til Christiansborg, Danmarks regeringsbygning, hvor de smukt udhuggede facadefigurer viser os skattetrykket på den jævne borger. Nordbornholm er det hele taget præget af århundreders granitbrydning. Et enkelt stenbrud er stadig i drift. Moseløkken. Herfra stammer de berømte Carlsberg-elefanter, der flankerer porten til bryggeriet i København. Moseløkken er også et museum for stenbrydning. Gæsterne får selv lov at prøve kunsten og lave brosten. I forrige århundrede blev Hammerhavnen anlagt til udskibning af granit. Herfra ser man op på Bornholms mest besøgte seværdighed. Det frygtindgydende Hammershus. Borgen er bygget i 1200-tallet af ærkebiskoppen i Lund, Jakob Erlandsen. Sankt Laurentius helgensymbol Risten var ærkebiskoppens bogmærke. Borgen fungerede i århundreder som magtens centrum på Bornholm, men ikke uden sværslag. Den danske kongemagt havde sin base midt inde på Bornholm, på Gamleborg i Almindingen, hvor kong Knud den Helliges høvedsmand Blodegil residerede. I mange år sloges kongens mænd mod ærkebiskoppens drabanter om overherredømmet. Men ærkebiskoppen vandt. Bornholm blev en katolsk ø. Gamleborg var vanskelig at forsvare, så kongen Svend Grathe byggede en ny borg på en klippeknude i Borresø, Lilleborg. Alligevel erobrede ærkebiskoppen først 3/4 af øen. Han dræbte 200 af kongens mænd her på Lilleborg. Og i året 1327 blev hele Bornholm underlagt ærkebiskoppen, som herskede ubestridt i et par århundreder, hvorefter den danske konge overtog Hammershus. Men riget fattedes penge, og Bornholm blev i 1525 pantsat til lübeckerne, som indsatte Sveder Ketting som høvedsmand på borgen. Han var en mand, som med sit handelstalent gavnede øen økonomisk. På hans gravsten i våbenhuset i Åkirke ses han med sine 2 koner. De blev begravet under alteret. Senere overtog svenskerne øen og indsatte Johan Prinsenskjöld på Hammershus. En decemberdag red Prinsenskjöld over Vindebroen med kurs mod Rønne, hvor han blev lokket i baghold af bornholmske frihedskæmpere og skudt ned bagfra af Willum Clausen fra dette hus i Rønne. En sten midt i Storegade viser stedet, hvor han faldt, og årstallet 1658. Siden har Bornholm været dansk. Det store firkantede manteltårn blev brugt som fængsel for rigets fjender. Christian den 4. datter, Eleonora Christina, og hendes mand Corfitz Ulfeldt var fanger her. De forsøgte at stikke af, men blev fanget og sat tilbage i manteltårnet, men nu på hver sin etage. I 1700-tallet havde borgen udspillet sin rolle, hvorefter bornholmerne hentede byggematerialer fra den. Senere blev den fredet. Hammershus har sin egen Hammershus-udstilling, hvor præcise modeller fortæller om hverdagsliv på borgen, dengang den var på sit højdepunkt.
Neden for Hammershus ligger en kendt klippeformation, Kamelhoderne. Klipperne bagved kaldes Løvehoderne. Fra Hammerhavn kan man tage en tur med bådfarten og se kysten i nærbilledet. Nøglehullet, Paradiset og Helvedes port. Vådeovn kaldes grotten, som går langt ind i klippemassivet. Det er sådan, at det er jo is og vand i den næstsidste istid, der har arbejdet mellem klippefremspringene derinde og dannet den her vådeovn. Jeg mener, det her er noget første gang, jeg skal prøve med det. Det er her. Ja, det drypper lidt. Det skal ikke tage. Det er det der toilet op på Hammershus. Vi har klaget flere gange, men det hjælper ingenting. Den tørre ovn siges at have en underjordisk kanal, Gåseranden, som løber igennem grundfjeldet til helligdomsklipperne på østkysten. Længst mod nord, på den anden side af Hammersøen, der er Bornholms største sø, rejser Hammerknuden sig. En massiv granitklods. På det nordlige Hammeren, ved en lille naturhavn, Kravekås, ligger ruinen af Salomons kapel, som er bygget i 1300-tallet i forbindelse med det sildemarked, som opstod på grund af de enorme mængder af sild i Østersøen. Her kom især købmænd fra hansestæderne, fra Hamburg og Lübeck. Her var hver sommer et sandt leben af søulke, fiskere og handelsmænd. Musikanter og gøjlere sørgede for underholdningen. Selv skøgerne havde deres eget telt. Som modvægt til de verdslige udskejelser lod ærkebispen bygge Salomons kapel ved en hellig kilde, der til alt held udsprang netop her. Den var mål for mange valfartende pilgrimme. Bornholms nordligste punkt, Hammerod. Herfra overvåges trafikken i Bornholmsgattet, som er farvandet mellem Bornholm og Sverige. Syd for Hammeren ligger Sandvig og Allinge. Det var her turismen på Bornholm begyndte for over 100 år siden. Ved Sandvig ligger en klippe med skurestriber fra istiden, Massebakke. Det er Danmarks største helleristningsfelt. Der finder man skibe fra bronzealderen, små fødder, skålgrupper og hjulkors. Mange steder ses bautasten, som er aflange sten rejst enkeltvis og i grupper, formodentlig som gravsten og som sømærker, her ved Stammershalle. I Louisenlund ved Østermarie oplever man en stærk atmosfære af fortid. I klippehulen ved Stammershalle er der fundet spor efter beboelse af stenaldermennesker. Ved lufthavnen findes en af de mange bornholmske jættestuer. Fortidsrester er i rigeligt mål samlet på Bornholms Museum, som har 4 afdelinger. Hovedbygningen i Rønne med oldsager og kirkeinventar. Bornholmerure. Guldgubber. Og
En flot søfartssamling. Hjorts fabrik, der producerer keramik og viser øens rige pottemagertradition. Eriksens gård er et bedsteborgerhjem fra klunketiden. Her får vi historien om romancen mellem den smukke Wilhelmine og Holger Drachmann. Og sennep runkes med en kanonkugle. Haven har eksempler på de gamle blomstersorter. Melstedgård er landbrugsmuseet. Husflid og folkedans er eksempler på, hvordan livet levedes på landet i gamle dage. Husdyrene er levende eksempler. I roligt vejr kan man tage en tur fra Gudhjem med båden Thor, der sejler langs kysten til Helligdomsklipperne. Her er et af Bornholms meget spændende kystpartier med forrevne klipper, grotter og huler. Ved Helligdommen ligger Bornholms Kunstmuseum, som er bygget til sit formål med masser af dagslys. Helligdomskilden løber på langs gennem hele museet. Her er billeder fra guldaldertidens bornholmske malere. Tyngdepunktet er Bornholmerskolen og kunsthåndværk fra denne epoke. En afdeling uden dagslys viser grafik. Her er også moderne kunstneres værker. Længere nede af kysten ses Gudhjem. Denne by har igennem tiderne tiltrukket mange malere på grund af lyset og farverne. I Gudhjem ligger Oluf Høst Museet, indrettet i malerens eget hjem, Nørresøn. I den pragtfulde have ligger malerens sommeratelier med udsigt over byen og Østersøen. Et af Oluf Høsts yndlingsmotiver var silderøgeriet overfor. Det ligger her nu og er blevet en del af museet. Her opleves nogle af kunstnerens bedste billeder i det miljø, hvor de blev skabt. Det var i Gudhjem, Bornholm fik sit første silderøgeri. Senere kom der mange, og skorstenene sætter stadig deres præg på byen. Et enkelt af røgerierne er endnu i funktion. Det ser noget rødhårdt ud, det her, hva'?
Et andet af byens røgerier er blevet til glasrøgeriet. Det er et af Bornholms mange arbejdende glasværksteder, hvor dette håndværk kan opleves. Fra flere af nordøstkystens byer sejler færger til Ertholmene, som er en gruppe af små øer, hvoraf de to er beboet, Christiansø og Frederiksø. Den store ø er Christiansø, og den lille Frederiksø. De to øer er forbundet med en hængebro. Førhen var øerne fæstningsanlæg og krigshavn. Husene stammer fra den tid og er nu beboet af ca. 100 mennesker. Mange af dem lever af fiskeri. Øerne besøges hver dag af flere hundrede turister hele sommeren. Fra fyrtårnet, der ligger på Christiansø, er der en god udsigt over til Frederiksø. Postbåden Peter er øernes helårsforbindelse med Bornholm. Om foråret, når de første sejlende gæster indfinder sig, ses et par tusind rugende edderfugle spredt overalt på øerne. Stedet er ideelt, fordi her ikke findes hunde, katte, mus og rotter. Den største trussel er mågerne. Deres livret er nemlig små edderfugleællinger. Men deres mødre er i høj grad i stand til at sætte sig i respekt over for enhver fjende. Det vil altså måger eller turister. Når ællingerne er omkring en uge gamle, svømmer de over til Bornholm. En tur på 18 kilometer. Foråret er højdepunktet. Da er det som om øernes natur eksploderer. På Christiansø findes købmand og gæstgiveri. Beboerne har importeret jord, så det er muligt at dyrke køkkenhaver.
De fleste gæster bliver kun på øerne i 3 timer og returnerer til Bornholm samme dag. I blæsevejr kan turen være noget af en oplevelse. De, som vælger at blive, kan hygge sig på kroen. Ekkodalen er en betagende oplevelse i den tidlige morgen. Ekkodalen ligger i Danmarks 3. største skov, Almindingen. Her udspringer Læsåen, som er et naturligt geologisk museum. Vandet har nemlig skåret sig dybt ned igennem flere millioner års aflejringer. Her er fossiler af dyr og planter i massevis. I brinken ses meterstore kalkboller mellem skiferlagene. I middelalderen brød man kalksten her. Den genfindes i de mange bygningsværker fra den tid. Her Åkirke, hvor facaden er fyldt med forsteninger af fortidsdyr. Naturen selv er Bornholms absolut største attraktion. Oplevelsescentret Natur Bornholm er dog ikke naturen sat på museum. Det er en tidsrejse gennem mere end 1,5 milliard år. I tidsmaskinen bringes vi tilbage til Bornholms skabelse. Herefter går rejsen gennem årmillionerne op mod vores tid. Den uddøde trilobit er rekonstrueret, men det rigtige fossil er her også. Her er fodspor fra en dinosaurus og en genskabt svaneøgle. Også levende dyr er arter, der næsten ikke har ændret sig, siden de for mange millioner år siden levede på Bornholm. Her er store akvarier med fisk fra Østersøen. Det bornholmske landskab er præget af de karakteristiske rundkirker. De blev formodentlig bygget som forsvarsværker og senere ombygget til kirker. Den største rundkirke er Øster Lars. Denne kirke har også tjent som observatorium til justering af fortidens meget upræcise kalender. Ved solopgang på årets længste dag ses solens lys på midten af den murede rotunde i kirkens centrum. Ved Øster Lars findes Bornholms middelaldercenter. Klar, dagbøg! Klar! Her kan man høre, se, lugte og føle middelalderen, sådan som den tog sig ud for 700 år siden. Mennesker i arbejde. Det meste laves på stedet med den tids materialer og værktøj.
En plaskemølle viser sig at være meget effektiv til at male korn. Musik, sang og dans er smukt repræsenteret. Gik ind, og jeg gik ud i det grønne. Og jeg gik ud, og jeg gik ind, og jeg gik ud i det grønne. Der mødte jeg en uvesven, 3 ridere og 2 svende. Østkysten er Bornholms skærgård med undersøiske rev, som har været skyld i utallige skibsforlis gennem tiderne. Randkløveskåret er et berømt klippeparti. Det er en formidabel klippekløft, fremkommet ved erosion af basaltrevner, der består af magma, som stammer fra vulkansk aktivitet for meget længe siden. Svaneke er en af Bornholms gamle købstæder. Byen er præget af de gamle, velholdte huse. På kirkens spir ses byens symbol, en gylden svane. Flere gange om ugen er der marked på byens torv. Prøv at køre en tur i byen med hestesporvognen. I boderne sælges alt, fra radiser til malerier. Paradisbakkerne er et kuperet naturområde med resterne af en tilflugtsborg fra jernalderen. De gamle volde ses stadig, og fra toppen er der en pragtfuld udsigt over det sydlige Bornholm. Brændesgårdshaven, eller Joboland, som den også hedder, det er øens forlystelsespark. Alle forlystelser er gratis, når entréen er betalt. Joboerne er små nisser, der ses i klippehulen. For de fartglade er her store muligheder. Og til dem, der ikke har så travlt, er robådene et godt tilbud. De mange rutsjebaner er altid populære. Nexø har øens største fiskerihavn. Men lystsejlere er også velkomne.
På Nexø Museum ses fortidens fiskeri og eksempler på livet dengang. Skibsinventar og billeder fra sejlskibenes tid, da byen var hjemsted for store rederier. Og en hel redningsbåd. Nexø sandsten bruges til fortove og til stengærere overalt i byen. Torvets springvand er også lavet af sandsten. Martin Andersen Nexø er æresborger i byen. Han har sit eget museum, der fortæller om forfatterens liv og arbejde. Hans bøger, hvoraf de mest kendte er Ditte Menneskebarn og Pelle Erobreren, er oversat til alverdens sprog. Balka Strand og Dueodde, Bornholms største badestrande med masser af fint hvidt sand. Her er der plads til alle. Bornholm har mange gode og børnevenlige badestrande. Men Bornholm er andet end sol og sommer. Efteråret har sin særlige charme. Om vinteren ses alting i et helt andet lys. I det tidlige forår får smeltevandet de bornholmske vandløb til at svulme. Anemonerne er forårsbebudere, der ses i mange farver overalt i naturen. Apennina-anemonen kan, som det eneste sted i landet, ses her. Når gøgen begynder at kukke, kommer gøgeurten frem. Den er faktisk en orkidé. Og når gyvlen blomstrer, fortæller den os, at nu er det sommer på Bornholm. Thank you.